Hallo, wie geht denn her? Tschüss, da. Hej så alle sammen, det er Hamon her, og i dag vil jeg gerne spille Spy 2, og det her det er nok den fjerde del eller sådan noget, hvor jeg spiller. Og i den sidste afsnit, der kæmpede jeg imod Dimitri, som jeg så vandt mod, og nu skal jeg så kæmpe mod Rashan, eller ikke Rashan, men det er Rashan afsnit. Nu ser vi, om det her det foregår fint nok, eller det går foregår fint. Der var kommet en anden Clockwork-del frem i Indien, så drengene og jeg fyldte vognen og stillede ind på vores nye mål. En krydderikonge kendt som Rashan. Han havde arbejdet sig selv op fra et fattigt liv i Calcuttas gader. Han begyndte som kriminel som en lille svindler, hvor han pudsede ulovligt velbehagskrydderi. Hans virke blev større, og til sidst fik han plads i den prestigefyldte Claw-bande. Siden har han kronet sig selv. Rashan. Langt hen ad vejen er det, når han forsøger at overbevise andre om sin kongelighed, mest for at overbevise sig selv. I tråd med stilen holder han en overdådig fest i sit nyindtagede familiepalads. Og grunden er, at han vil vise sin seneste erhvervelse, Clockwork-vingerne, symbolet på min fjende. Hvis du så vingernes skygge på nattehimlen, var det allerede for sent. Specielt, hvis dit navn var Cooper. Rashan tror, at det giver ham prestige at vise vingerne. Måske gør det det, men det giver ham også mig. Floyd Cooper and the gang in stjernespækket møde. Dum. Okay, lad os gå i gang med det her. Okay, lad os lige se, om der er... Fly, få et overblik over paladset og find ud af, hvordan vi kommer ind i balsalen. Lad os se, hvem der er med til festen. Okay. Check balsalen. Okay. Der findes to veje, hvis jeg husker rigtigt. Der er en den her vej. Ja, den her vej. Med hækkebroen oppe er det kun muligt at krydse floden på de kegleformede sten der. Kan du huske, hvordan man spidshopper? Hvad? Tror du, jeg har glemt en af Cooper-familiens største tyvetræk? Hver gang jeg er i nærheden af spidse ting, skal jeg bare hoppe og trykke på cirkelknappen, mens jeg er i luften for at udføre en spidslanding. Det er rigtigt. Lad os nu se det rigtigt. Okay, jeg skulle lige snakke med en fra den her en Skype. Okay, jeg trykker på cirkel der. Hold nu op med det der. Okay, nu skal vi hen til... Hvor skal det være? Go. Oh shit, fuck! Løb. Og så skal også lige være en vagt derude. Tak. Nå er det morgen, der kommer. Op! Ah, shit! Dig! Hvor jeg skal hen? Jeg skal. Snakke samtidig med, at jeg... Kan jeg ikke? Okay, vi skal lade være med at skrive på Skype samtidig med at spille. Det er ikke en god idé. Det er ikke en god idé. Okay, nu gør jeg det ordentligt. Men lige indtil skal jeg lige... Wow, jeg har fucking meget med penge her. Okay, så køber jeg bare det hele, hvis jeg kan det. Nice. Sådan der. Okay, nu er jeg med, og nu gider jeg ikke at lave fejl mere. Okay, hvad skal vi så snakke om?
Okay. I sikkert vidste det, så har jeg faktisk fået en ny blog, eller jeg har ændret min gamle blognavn til gratisting1.blogspot.com. Så hvis vi ser min nydannede hjemmeside, som man kan kalde det, eller nyændrede hjemmeside, så kan man komme ind på den blog der. Fuck! Hvad for en vej skal jeg? Det var sådan en... Hvor er det, der markerer til mig? Okay, og... Shit, fælles. Okay, den vej. Det er nok en god idé at komme op på tøjet og tage det. Åh, fuck! Jeg bruger det til mig selv. Lad være med at løbe, samtidig med at du kan. Der er altid en skurk derovre. Hvad skal jeg have? Hvor er det endnu? Fuck! Shit! Okay! Jeg skal lige skifte noget her. Godt. Nu må vi lige se. Røgbombe. Væk med dig. Run! Ej, hvordan kan du se mig, når jeg er... Jeg er oppe af alle sagen, men... Hvad er det? Godt, godt. Jeg fandt ud af, hvordan man sniger sig ind over balsalen uden at blive set. Det eneste problem er, at det ikke er muligt at klatre op til døren på balkongen der. Ikke noget problem. Det ser ud til, at der er en masse grene, jeg kan gå på. Jeg finder ud af noget. Åh, nu skulle jeg passe på den der. Give me all your money, bitch. Jo, og mig. Du er min slave, så du må penge. Nå, den vej. Men mens jeg lige snakker, eller mens jeg lige spiller, så kan jeg lige fortælle jer, at jeg faktisk har Slide 3 også. Men af en eller anden grund, så er den blevet ødelagt, så jeg kan ikke spille på den, uheldigvis. Men jeg har også hørt, at 4'eren kommer. Faktisk, jeg har også set en YouTube-trailer. Jeg har set en YouTube-video med, at det der var sådan en easter egg ting, hvor man så kan, hvor man så så reklamen. Balkongen, og der er ikke nogen, der må se dig! Okay, ikke gå derud. Fordi hvis jeg ser det der lys der, så er jeg F-O-C-K'et. Lad mig se, der. De ser ellers tunge ud, så det bliver lidt af en udfordring at få dem ud. Bille nummer 1. Man er klart på det. Det ser ud som om, at vingerne er blevet svejset fast på statuen. Okay, hvad mangler vi mere? Spil. Et elektronisk spil. Det kunne måske bruges. Ja, så er der gæsterne. Rashan. Damn. Rashan har virkelig gjort sig umage med at imponere gæsterne til festen. Måske skulle du tage nogle billeder af gæsterne. Jean Bison, medlem af Clawbanden og kanadisk shippingbaron. Han ejer halvdelen af togene i Canada. Bare så ved det, så snakker jeg ikke, fordi at jeg gerne vil have, at I hører... den her... Benny stemme. Vi skal se, hvor er de næste gæster henne. Hvor er de henne? Kom du frem? Der. Contessa. Det er Contessa, en højtstående fængselsinspektør for Interpol. Jeg snakker om før. Må arbejde undercover for at afdække Rajans krydderiring. Gør så, det var den tredje sidste. Kom nu. Frem! Kom nu. Der.
Endnu et medlem af Claw-banden, Arpeggio, er specialiseret i eksotisk teknologi. Eksotisk teknologi? Hvad skal det menes? Og Carmelita er her. Hun må være undercover sammen med Contessa for at hjælpe med at knalde Rajan. Der er nogen andet, jeg forstår. Al- ved de fleste 20 ikke, at Carmelita er en del af politiet? Jeg tror, at de fleste skurke er blevet fanget af hende, så rygtet om hende må være sådan gået rundt omkring med, at hun er 20. Eller hun var en politiet. Pas på, Sly. Det vrimler med politi til festen. Det var alle de fotos, jeg skulle bruge. Tag det med tilbage til det sikrede hus, så går vi i gang med plan. Du er fuldført! Yes, sir. Ding, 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 ding. Der skal noget seriøs vildledning til for at stjæle Clockwork-vingerne midt i en overfyldt balsal. Og alle undercover-betjentene gør det kun mere kompliceret. Selvom vi muligvis kan drage nytte af dem. Men lige meget hvad vi gør i balsalen, kommer vi til at skulle ordne Rajans sikkerhedshelikopter. Murray kan klare den med noget af det lokale skyts, men han vil ikke kunne komme ind i paladset, før Sly har sænket hængebroen for ham. Okie dokie. Okay, jeg starter med Sly igen, og så ser vi, hvad vi skal hen. Sådan. Sænk vindebroen eller dans i balsalen. Okay, tabt dans i balsalen, den er lige spændende. Men lige inden, så skal jeg lige... Eller hvad skal jeg sige? Okay. Fuck. Hej. Dumme slange. Come on. Du. Nu kan vi ikke have mere brok end mig. Jeg tænker lige på, at er der egentlig nogen af jer YouTubere, som har købt på Pokémon Black and White. Jeg har prøvet det af en af mine venner, men jeg synes i hvert fald, den er lidt sådan, hvad skal man kalde det, den er ikke særlig sjov, synes jeg. Det er bare sådan en ny udgave af Pokémon, faktisk. Oops. Nej, ved I hvad? Jeg har faktisk tænkt på noget her. Jeg har ikke lavet så mange YouTube-videoer her på det seneste, og især spilvideoer, så jeg tænkte på, at jeg tror, det var en god idé, hvis jeg lavede en slags form for... En form for online YouTube-video-ting. Jeg tror faktisk, det var sjovt. Hvad synes I om det? I kan lige prøve at... Hej, jeg skal med til festen. Skriv i kommentarerne. Som 20. Hvad? Undskyld her, men der er en dresscode. Har du en smoking? Dresscode? Nej. Nej? Beklager min ven, ingen smoking, ingen adgang. Okay. Nå. Tak for det. Det er jeg ked af, Sly. Af en eller anden grund har jeg totalt overset behovet for formelt tøj. Ham der kommer ikke til at lukke dig ind uden en smoking. Nu skal du ikke slå dig selv helt for derret, Bentley. Til en fest som denne her, må der da være et ekstra stykke pingvintøj et sted. Prøv i gæsthuset. Det kan være, der er nogen, der har pakket for meget. Det sjove er, at Sly han vil bare... Det sjove er, at Sly han bare vil ind til festen, mens han er i det her tøj der. Nu lyder det måske lidt underligt, men er der ikke nogen, der vil opdage det, tænker jeg.
dirty smoking. Her er det nogle af de fintil. Der. Det stiller lige lidt. Man kan aldrig få for nok penge. Også den her kan blive skilt selv. Guldring! Så den der. Tak for det. Min lille slave. Come on. Fuck. Okay, her er en del. Go. Ja! Så kan du lære det, Bagt. Okay. Okay, Bentley. Jeg er i position inde i gæstehuset. Har du noget info til mig? Åh, lad mig se. Jeg vil anbefale dig at kigge i alle rummene. Det er statistisk sandsynligt, at de alle bør indeholde mindst én smoking-del. Hvad skal jeg se efter inde i rummene? Det her er ikke nogen videnskab. Rensag stedet, indtil du finder noget til en smoking. Alle planer, der har med rensagning at gøre, er okay med mig. Okay, nu skal lige passe på. Vagter, det der er Lofla-Sharn. Festen er i fuld gang, og alle gæsterne er nu i balsalen. Det er muligt, at festen her er toppen af toppen, men det er ikke alle gæster, der er det. Så hold omhyggeligt øje med tyveknægte. Jeg vil ikke have noget dårligt PR ud af denne begivenhed. Okay, okay. Åh, damn. Jeg er lige nødt til at udrydde forhindringerne. Tak for livet. Okay, nu skal man passe på, fordi der er nogle rigtig syge fjender her. Du får muligvis brug for dit snigangreb herinde. Husk på, at du med trekanttasten slår modstanderne op i luften. Og med firkanttasten hammer dem hårdt ned igen. Okay, har jeg ikke en eller anden speciel evneting? Nok afdyk. Det var faktisk være god. Åh, god, det undvider der. Nej. Nej! Fuck you! Det er ej. Eller, dø! Og så, dø! Fuck. Jeg vil bare rense i stedet. Okay, der er nok ikke smoking i toilet. Det er nok ikke. Den vej. What? Hvad ramte jeg? Jeg vil lige have masser af penge, så... Rensag. Go. I ved, jeg tænkte på noget her igen. Jeg synes faktisk, at det kunne være sjovt, hvis nogen af jer lavede en eller anden form for, hvad skal man kalde det, eller en let's play på et andet dansk spil. Har I ikke det? Har I ikke et eller andet dansk spil, som I kan lave let's plays på? Fordi så vil jeg nemlig gerne være med på den i hvert fald. I kan også lige skrive i kommentarerne, hvis I har et eller andet dansk spil. Næste rum. Ups. Dette er Rajans rum. Vær på vagt. Han har sikkert ekstra sikkerhed. Tak, hvis jeg vil. Jeg skal passe på, at de ikke ser mig. Abak. Nej! Hvad skulle ske? Hvad skete der lige der? Hold nu op!
Nu skal vi så gøre den vej op. Jeg lød, der havde noget, der havde nok afsted, det skulle sgu da. Ah, fuck. Væk. Ja, og så er det klogt at gå ind i toilettet. Igen. Nå. På en eller anden måde, jeg kan... Hey, vi går lige efter den vis. Guldring. Kom nu, gå med dig. Tyvs bedste ven er altid penge. Eller... I hvert fald den her stock ting. Sådan der. Jeg tænker, det var ikke skabt. Dansesko. Næste opgave. Okay. Wee! Hold nu op med at gå på toilettet for helvede. Go, go, go. Det var... Jo, der var en ekstra dør der. Oh fuck. Okay. Nogen der har en idé hvor det her kan være. Den toilette. Der er skab. Oh fuck. Ah, fuck, sorry. Wait. Hold on, I'm bare sendt os bare stjæt alt, eller hvad? Men, løb nu. Hjertet kan begære. Fuck. Kom nu, man. Hvor er det inden? Double shot. Vind lidt. Er der ikke noget herinde? Hvor er de henne? Hvor? Sådan der. Skjorte. Jeg mener også, der var noget andet. Jeg kan bare huske, hvad det var. Nå, der har jeg været. Jeg ved godt, jeg ikke snakker særlig meget. Okay. Jeg kan lige så lige begynde at tage deres penge inden jeg... Ooh.
Okay, hvor kan den her så være? Okay, skal jeg lige... Okay, det var det ikke. Yes! Håndscore. Oh. Nå, okay, det var den, der finder, ikke? Det gik op bedre, det. Okay, løb. Run. Okay, du er ikke godt der. Fuck. Okay, giv mig. Ow. Ah, nej, det var faktisk lidt bedre. Hvorfor gjorde jeg ikke? Tænkte jeg ikke på det noget før. Okay, den gider ikke. Hvad for... Hey. Det må være den sidste, det her. Og så er jeg klar til at danse med Carmelita. Er der mig? Nej. Jo, der. Går der ikke lige bare at sidde det hele sammen? Okay. Okay. Nu er det tid til den sidste. Nej. Nå, oh, liv. Nu skal jeg lige have. Tror du, tænd nu livet? Okay, lad mig se, er der flere steder? Yes, så fik jeg den sidste. Sådan, nu da du har et fuldt smoking-sæt, vil dørmanden lukke dig ind i balsalen. Job done, job fuldført. Udført. Okay, nu kan jeg endelig gå ud herfra. Endelig. Nå. Nu skal du dominere dansegulvet. Den er lidt bad. Du skal dominere dansegulvet. Okay. Okay. Ja, ja, jeg er lige glad. Okay, nu var jeg ikke lige glad med. Ah! Hvad er det så? Nu mener der er en eller anden sang, der hedder det. Altså ikke du skal dominere dansegulvet, du skal eje dansegulvet eller sådan noget. Er der ikke ting, der hedder det? Det er nu ikke det. Det kunne være for en vej, tror jeg lige var. Det er min omsvendt. Ah, jeg ikke fange mig, så kan jeg lære det. Ting med, så tror faktisk også i den her, så jeg går efter den her, de forskellige flasker i den her video. Gør jeg ikke det? Nu ser vi. Så du har en smoking nu, herre? Selvfølgelig har jeg det. Jeg er kommet for at danse. Nå, okay. Det viser jeg slet ikke. Så kom der ind. Du kom med. Han er sådan 20. Jeg kan godt lide, at han ligner en tyv, og så får jeg lov til at komme ind. Smoking-forklædning fungerer perfekt. Der er ingen, der kan genkende dig med den på. Godt. Under kuppet skal du danse med Carmelita, så både hun og gæsterne er distraheret.
Det eneste problem er, at hun er ret kræsen, hvad angår dansepartner, så du skal først imponere hende. Okay, jeg ved lige, hvem det skal være. Jeg kan lide hans hår. Betjent Nila, hvor ser du godt ud i aften? Undskyld, kender jeg dig? Normalt jager jeg dig hjemme i Paris. Paris? Sly Cooper? Du er vel ikke kommet her for at melde dig selv? Den gamle jernlady vil tabe sin kjole. Det lyder ellers godt, men vær med en lille dans først. Enchanté. Det skal man sige til enhver pige. Enchanté. Hvorfor? Hun er sur. Prøv at huske trinene. Så er det din tur. Hun er skal lige huske det her. Du mig for at imponere. Jeg trykker bare på cirkel, så kan man gøre forskellige. Ja, det gør jeg. Gør det noget? Overhovedet ikke. Træk hen og hvis du nu bare også flyttede noget krydderi. Stille. Oh shit. Hey, fuck! Nu skal man passe på. Ja, sådan. Også Jack. Tak, det var vidunderligt. Det er mig, der takker, betjent Nila. Der skal jo to til tango. Ja, og tre er altid en gruppe. Tre er altid en Nila, gruppe. Nila, din ven her er en ganske fuldendt danser. Jeg forsøgte at få ham til at se godt ud. Helt ærlig, Nila. Hans evner er langt bedre end dine. Måske kan vi to tage en dans senere, frøken... Damn! Frøken Fox. Carmelita Fox. Og det ville glæde mig. Damn, damn. Job udført. Jeg scorede Nila. Eller, der er så ikke min. Du ved, hvad jeg mener. Okay. Okay, jeg vil gerne lige finde, finde resten af flaskerne, og så stopper jeg videoen, og så kører jeg igennem de næste... hvad hedder? Ja. Ja, så kører jeg de næste gang. Eller... ja, så laver jeg filmen næste gang. Spiller jeg igen næste gang. Jeg skulle nok have lavet mig det nemmere, når jeg skulle. 38. Jeg stopper bare videoen nu, og så laver jeg en separat video, hvor jeg samler flaskerne sammen. Det er nok en bedre idé. Yes, yes. Vi ses. Peace.